finde, hvor jeg han skider. Ej! Der er videoovervågning. Jeg har ikke gjort det nu. Der er videoovervågning lige frem. Det er altså et dårligt sted at skide det her. Der er sgu da ikke noget videoovervågning her. Nu er der. Lad os se den lort. Hvad er det der? Har du stået og pisset? Pisser du før du skider? Ellers så ved du godt, det går galt. Hvad trækker sgu du bare bukserne ordentligt ned? Jeg havde sgu da regnet ud, at vi ville komme herop. Man kan ikke både skide og så ikke sørge for at pisse først, fordi så går det fandme galt. Så kan jeg da godt nok chatpisse. Jeg er fuldstændig ligeglad, at gøre det nu, så skulle være.